Huh? Who's calling me? Hello? Hello? Guess who's back? Skal jeg synge en godnatsang? Ja! Læg dig stille ned, nu er du træt og sover snart. Vær blot stille nu, for drømmen er parat. What do you mean you forgot the song? Okay, screw it. Just take my phone and hit random. No, just hit random. Okay, 3, 2... Læg dig stille nu, for du er træt og sover snart. Så vær blot stille nu, for drømmen er parat. Okay, sweetie, det var vel. Så min ven, en sjov dag ligger bag dig. Så min ven, så drømmen lander hygge. Mange tak, sweetie. Læg dig stille nu, for det sover